lige ud over kanten her. Det er bare så flot ud over der. Det er vores gamle fabrik, den gubler der. Der var. Den har ikke. Nej, der bliver lavet en ringer nu. Så ud til Beringshavet helt derude. Der var det hurtigt, var. Der er vi lige kommet fra, og det er mig, der kører. Og det blæser en halv pelikan her. Tror, kan man fornemme solen her, tror jeg? Det er første gang, vi ser solen her på vores køretur. Med alt det sne, der er på toppen der. Der er godt nok meget sne derhen. Husøer. Og helt ud langt i baggrunden, der er der, hvor vi er, det er lys der. Det
hvor vi er. Så vi er over på den anden side af fjorden. Og så kigger vi på huset. Det er godt nok blevet lidt halvmørkt. Det er kun 3:15, men sådan ser det ud. Bare en lille bitte ø med en masse mennesker på. Og det blæser som en høvlet. Nu skal vi den her vej op, ikke? Bjerg igen. Og mændene sidder herinde og fryser. Her skulle man kunne se solen. Den 12. januar. Februar hedder det. Her. Skulle den komme op her. Lige der, så kunne man komme til det. Se her. Og se her, hvor glat det er. Det er nærmest is. Her går vi så op bag om huset. Det er hvide der. Det ligger der, det skal vi op. Bare højt op. Og bjerget i baggrunden. Her har han fisk hængende til tørre, ham der bor lige nede for bakken. Eller frost, eller hvad det er. Hænger de bare her udenfor. Og fryser. Når vi så kommer ned ad bakken og stå, så ligger fabrikken her. Der er ikke så langt hen. Og når man skal ud af byen, så kører man helt frem her. Så går der en vej op langs bjerget. Rundt om hjørnet der. Og så ind i en tunnel igennem bjerget.